Hej og velkommen her i Uffe Holms julestue. Jeg har fået besøg af Mikke Øvendal. Tak fordi du vil komme. Jamen velkommen. Og jeg har jo sat en lille julesmagning op, og det her det er eddermame heavy duty. Det kan jeg godt love dig for. Vi har en vaniljekrans, og så har vi julehjertet, og så har vi motherfucker kleinen her. Den er ikke så stærk den her. Den er sådan medium, og den er altså julehjertet, det er rigtigt. Det er ikke for tøsdrengen. Nej. Men kleinen, den har jeg selv dyrket og bagt fra bunden af, og det er altså... Jamen, jeg tør slet ikke at tænke på, hvad der sker, hvis vi skulle smage den i hvert fald. Nej. Men jeg ved ikke... Er du vant til hjemmebag? Nej, jeg spiser ikke kager overhovedet. Nej, slet jeg ikke. Jeg kan ikke lide kage. Nej, okay. Så, ja. Men du har lyttet til at imod udfordringen, det synes jeg var ja, sagt. Ja, ja. Hvad fanden skal vi prøve, synes du? Jeg vil da ikke stå tilbage for nogen, så vi hopper da direkte på kleinen. Det er kleinen simpelthen? Ja. Okay. Men altså, og den er helt oppe i top på vindstyret. du må faktisk ikke engang, du må ikke røre, hvis du altså her, du må ikke røre ved noget bagefter okay. med fingrene. Okay. Men skal du prøve? Skal jeg lige gå ud til sag først? Nej, det er okay. Det har jeg lige gjort faktisk. Okay. Men du er god nok. Skål. Glæder jul. Og man, du må spare helt ind med den og så. Bare stå. Ja. Og du må godt mærke. Jeg er allerede nu. Jeg må jo ud. Jeg er allerede nu. Men jeg vil ikke svare mere. Du kan jo høre det, mand. Det bliver værre. Hvornår stopper det? Det bliver bare værre. Det hiver og piver i tandhalsen, mand. Men du kan ikke sige det der, det er pis, det er værd. Fuck it. Og for fanden er også pis, jeg står i en julestue, mand. Fordi er du pis? Det går i øjne. Fuck it, jeg skal også spørge dig. Jeg skal skide.